Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag der er det dag 8 af vores 14 dage med særlig fokus på bøn, og vi skal læse fra Matteus evangeliet, det 26. kapitel fra vers 36 til vers 46. Det handler om Jesus, der kæmper i bøn i Getsemane. Husk den her video, det må du rigtig gerne give et like, du må også gerne dele den, og du må også gerne skrive spørgsmål eller kommentarer. Har du et bedeemne, som du har brug for andre beder for, så skriv det ind i kommentarerne her også. Og sidder du og kigger med og ikke har det, så kan du jo passende bede for andre, der har skrevet deres bedeemner på her. Jesus og disciplene kom nu til et sted, der hedder Getsemane. Sæt jer her, mens jeg går hen og beder, sagde Jesus. Dog tog han Peter og de to sønner af Zebedæus med sig lidt længere frem. Han var sørgmodig og urolig. Jeg er dødsens angst, udbrød han. Bliv her og hold jer vågne, mens jeg beder. Han gik lidt længere frem, faldt på knæ med ansigtet mod jorden og bad. Far, hvis det er muligt, så tag det her lidelsens bære fra mig. Dog ikke som jeg vil, men som du vil. Så gik han tilbage til de tre disciple og så, at de var faldet i søvn. Han vækkede dem og sagde til Peter, kunne I ikke holde jer vågen bare én time for min skyld? Viljen er god nok, men i egen kraft kan I ikke. Hvis I ikke skal bukke under for fristelsen, må I være vågne og bede. Jesus gik igen lidt væk fra dem og bad for anden gang. Far, hvis det her lidelsens bære ikke kan tages fra mig, men jeg er nødt til at tømme det, så lad din vilje ske. Da han kom tilbage til de tre disciple, sov de igen, for deres øjenlåg føltes tunge som bly. Så lod han dem være og gik for tredje gang alene tilbage for at bede den samme bøn igen. Da han derefter kom tilbage til disciplene, sagde han til dem, Nå, I sover stadig og hviler jer. Timen er kommet, hvor menneskesønnen skal gives i onde menneskers vold. Rejs jer og lad os gå, for forræderen er på vej. Se her, den her passage, det sker kort efter, at vi har haft den sidste nadver, og lige før Jesus han bliver taget til fange og ført for de jødiske råd og til, videre til korsfæstelsen osv. Og det her, det er en af mine absolut yndlingspassager, fordi det siger så meget om den Jesus, som vi skal spejle sig i. Jesus han er 100% Gud og 100% menneske, og her der viser han virkelig sin menneskelige side. Han siger, at han har dødsens angst for det, der skal ske. Han er ikke bange, fordi han skal dø. Han er bange, fordi at han skal kæmpe og sejre over det onde, og han skal bære hele verdens synd på sine skuldre her. Det er det, der tynger ham her. Og derfor så kommer han til Gud i bøn, og han beder. Og i virkeligheden så beder han jo ligesom vi har snakket om, da vi snakkede om fader, hvor i sidste uge, han beder om at faktisk at slippe for det her lidelsens bære. Han beder om at slippe for det, der skal ske. Hvis der er andre måder, det her det kan ske på, så lad det ske på andre måder. Men samtidig så overgiver han sig fuldstændig til faderens vilje. Han siger, men det er ikke min vilje, der skal ske, det er din vilje. Og det beder han tre gange, den her bøn her, og jeg tror, det er ikke unormalt for os at sidde i situationer, hvor vi beder for noget, der ikke sker noget, og vi har en eller anden vilje, vi har noget, vi gerne vil have, der sker, men her er det bare så godt at vide, at selv Jesus der, han var overgivet til faderens vilje, det handlede ikke om, hvad han ville, det handlede om den store plan, den gode plan, Guds plan her, og det var han fuldstændig overgivet til her, selvom han bad, så i sin menneskelighed, der hvor han måske var allersvagest, eller viste sig allermest menneskelig i hvert fald, der var han stadigvæk, levede han stadigvæk op til alt det, han havde sagt, alt det, der var det rigtige at gøre her, og overgav sig til den vilje der. Og så siger han her til de andre, at de skal våge og bede, og det er bare sådan et vigtigt udtryk, fordi Jesus, vi siger, han vinder sejren på Golgata, han vinder sejren på korset, men i virkeligheden, så vinder han den på en eller anden måde her i Getsemane have, fordi det er her, han beslutter sig, det er her, han overgiver sig til Guds plan, til Guds vilje. Hvis ikke han havde gjort det, så tror jeg ikke, den havde holdt på korset, så havde han ikke kunne gøre det på korset, men her, der tog han fast beslutning, og så stod han fast på den. Tre gange, så var han igennem den her bøn, og hver gang, så sagde han, men ikke min vilje ske, din vilje ske, Gud. Så han vinder den her kamp i bøn her, og det han siger til disciplen her, I skal våge, og våge, det kan man sige, det er det, de selv kan gøre. De må gøre alt det rigtige, alt det, de selv kan gøre i den her situation, og så skal I bede. Og bede, det handler om alt det Gud, han kan gøre. Ikke? Så de våger, og de gør alle de rigtige ting, og så beder de Gud træde ind og hjælpe.
Og det siger han, det er det, der skal til for, at de ikke skal falde i fristelse. Og her, der bliver Peter og Jesus på en eller anden måde sat lidt op imod hinanden, ikke? Jesus, han tager den her beslutning her, og så fører han det igennem hele vejen til Golgata. Peter, han falder i søvn hver eneste gang, Jesus, han kommer tilbage her, hvor han egentlig skulle bede. Og han ender med, ved vi senere, at falde i fristelse og forlade Jesus, fornægte Jesus. Så Jesus, han giver os altså nogle vigtige, hvad skal man sige, værktøjer i vores bøn her. Nogle der spejler sig meget godt i det, han har lært os i Fader vores, som vi snakkede om i sidste uge også. Men to ting, der er gode at tage med her, det er altså våg og be. De her to ting, de hænger sammen. Gør det, du skal gøre. Gør alt det, du skal gøre for, at tingene går så godt som muligt. Tag alle dine forholdsregler. Gør de rigtige ting. Lev dit liv på en god måde. Og bed så Gud om at gøre resten. Og være lige så overgiven som Jesus her. Og i at sige, ikke min vilje skal Jesus, Gud, men din. Ligesom Jesus han gjorde her. Tak fordi du så med i dag. Husk. Den her video, den må du rigtig gerne dele. Du må også gerne give den et like. Du må gerne skrive spørgsmål, kommentar eller bedeemner, hvis du har brug for det. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen i morgen. Gud velsigne dig. Hej.